Hej Emma. Det her er så mit bedste bud på, hvordan jeg kan få alle til Vildborg til dig. Så let's see how it goes. Hvor mange jeg får med i videoen, og congratulations my love. Nå, men nu vil jeg så drage ud og prøve at indsamle noget information om, hvad folk synes om dig. Så wish me luck, baby. Nå, jeg fandt nogle mennesker heldigvis, og jeg spurgte dem så, om de havde noget, som de gerne ville sige til dig i dag. Det er jo en lidt speciel dag, så jeg tror gerne, de lige vil få et ord indført. Ja, vi sidder jo her for at ønske Emma tillykke. Tillykke med studentereksamen, Emma. Vi savner dig jo, og vi er ked af, at vi ikke kan deltage. Men vi er jo arbejdsramte. Ja, desværre har vi ikke mulighed for at være der personligt og ønske dig tillykke, men det vil vi gerne gøre her gennem Sofie. Stort tillykke, Emma! Tillykke, Emma! Ja, hurra, hurra, ja. Og vi håber, du får en rigtig god dag. Kære Emma, en hilsen fra os i Højbo. Du ønskes hjerteligt tillykke med din studentereksamen. Vi håber det bedste for dig fremover, og at du får en dejlig dag. De bedste hilsner fra os alle, og tusind tak, fordi du altid er sådan en dejlig pige, glad og sød at være sammen med. De allerbedste hilsner fra os. Tillykke. Hurra! Emma, tillykke med din studentereksamen. Jeg håber, at du får en rigtig dejlig fest med familie og venner, og så håber jeg, at vi snart ses. Så må vi få en drink eller et eller andet for at fejre din studentereksamen. Ha' det rigtig godt. Hej! Hej Ems, din dejlige tøs. En hilsen her fra din fætter, og et kæmpe stort tillykke med hugen. Jeg synes, det er mega godt gået. Jeg er rigtig ked af, at jeg ikke kan være deroppe og fejre det sammen med dig og sige tillykke. Men nu får du det lige her på den her video. Kæreste Emma, kæmpe stort tillykke med dagen. Og at det er bare sejt, at du har taget en svensk studentereksamen, taget betragtning af, at du ikke er vokset op i Sverige hele dit liv. Du er så sej. Jeg håber, at du bliver hyldet af en masse mennesker omkring dig i dag. Kæmpe tillykke. Tillykke med hugen, studentereksamen og det hele. Det synes jeg er meget godt. Det er enormt flot. Og alle har studentereksamen. Det er meget flot. Og nu skal vi så have den sidste. Det er meget mere flot og sådan. Men og så skal det Til Norge? Og Norge skal du være med i 3 måneder. Det bliver sørme fint. Så må vi se, om du kommer hjem. Og så bagefter der har, har Sofie og Emma og jeg har købt studentergaver, og så tager vi i syden og laver en lille ferie. En ferie, så i 8 dage. Hvad hedder det? Vi tager til Fuerteventura. Ja, ned til Tanura. Fuerteventura? Ja. Ja, for pokker. Ja. Så det bliver meget sjovt. Det bliver sgu sjovt. Ja, det bliver sjovt. Tillykke. Ha' en god dag. Hej Emma. Stort tillykke med studenterhugen i dag. Du ser knaldgodt ud. Her er en lille hilsen fra os i Schweiz. Tillykke! Ha' en fantastisk dag, Emma. Hej skat. Stort tillykke med dagen. Ej, fantastisk. Jeg vil sådan ønske, at jeg kunne være der til at fejre den med dig, fordi du fortjener virkelig at blive fejret. Så når du bliver student, det er for vildt. Tillykke med hugen. Jeg håber, du får en rigtig god dag, og jeg er ked af, at jeg kan være der og fejre det med dig. Hej! Hurra! Tillykke! Tillykke med ugen!
Vi håber, du får den fedeste studentertid. Og en rigtig god tur til Norge. Nå, lille frøken Himmelblå. Jeg spurgte jo så alle de her søde mennesker, hvad de synes om dig. Sådan generelt, altså hvad de synes, du er for en pige, og hvilke kvaliteter du har, som de godt kan lide. Så lad os se, hvad de svarer. Nå, far, hvad kan du godt lide ved Emma? Jamen, hun er sød og dejlig, og hun er sådan set Hun er en god pige. Skøn pige. Hun er også sjov. Ja, for søren da. Jeg elsker dig. Hun er altid så glad og smilende, Emma, og derfor er hun så dejlig at være sammen med, og hun er et positivt menneske. Smitter altid af med godt humør. God ved andre mennesker også, og meget omsorgsfuld og glad pige. Og meget glad for vores dejlige drenge, børnebørn. Også. Sætter vi stor pris på dig, Emma. Ja, og vi snakker ikke i munden på hinanden her, men alligevel så gør vi det jo. Det gør vi bare, fordi der er så meget godt at fortælle om dig, Emma. Emma, vi elsker dig. Du skulle bare bruge lidt tættere på, så vi kan noget mere med dig. Og noget oftere. Fordi du er bare en sviske. Emma, skat. Jeg vil bare sige til dig, at jeg elsker dig, elsker dig, elsker dig. Og jeg synes, du er det dejligste menneske. Og den vildeste fighter. Og du er den taget til Sverige, og så lever dit liv der. Og det var så vildt der, og vi ringede meget sammen i starten. Og du kom og fortalte, at I havde lavet svensk prøve, og du havde bestået med 0 fejl. Og det kan du. Du er så vild til skole også. Du er en sej tøs. Det har jeg altid syntes. Jeg vil ønske dig rigtig, rigtig meget held fremover, og jeg er sikker på, at du nok skal klare det, uanset hvad du møder på din vej. Fordi du er så sej, som du er. Vi elsker dig, fordi du altid er så positiv og glad. Vi elsker dig, fordi at du er smuk og dejlig. Vi elsker dig, fordi du kan være fucked up mærkelig. Vi elsker dig til trods for din ekstremt klare måde at spise is på. Og vi elsker dig, også selvom du er jordens langsomste menneske til alt. Men vi elsker dig for, hvem skulle vel nøgenbade med om sommeren på lysten? Vi elsker dig for, hvem fanden vil ellers sidde og drikke vodka alene på en station midt om natten i Göteborg, hvor vi andre vi bare er trætte og vi er hjemme. Ja, det siger jeg også. Emma, hun er en rigtig, rigtig god veninde, og det er hun, fordi at hun er sjov, og hun er kærlig. Hun er der, hvis man har brug for hende. Samtidig med det, så er hun også den kloge veninde, der altid har noget smart at sige. Hun er også den sjove veninde, der er altid klar på fest og ballade. Og så er hun den, der tør at sige til en, hey, nu har du sgu dummet dig. Du har lavet noget lort. Og det er helt vildt fedt at have en veninde som hende. Hun er en person, du er en person, man skal passe godt på, og som jeg sætter rigtig meget pris på at have i mit liv. Vi er meget, meget stolte af dig. Jeg synes, det er ret fantastisk, hvordan du har formået at gå i skole i både Danmark og Sverige, og nu rejser du videre til Norge. Og man må virkelig sige, at du formår virkelig at opleve Skandinavien på din helt egen måde. Kæmpe stort tillykke en gang til. Og så tror jeg også, at din søster hun gerne lige vil sige et par ord til dig. Så hende får du lige. Og så lige en ting til. Husk lige, at verden den bare ligger åben for dine fødder nu. Behold dit gode sind, og så bare gå ud og give den max gas. Emma, det er skønt med en veninde som dig, som man ved altid er der for en. Og jeg ved jo, at du tænker lige så meget på mig, som jeg tænker på dig. Indtil videre, de skulle da meget søde, var. Så spurgte jeg dem, hvad deres bedste minde med dig var. Vi er glade for alle de gode minder, vi har om dig, og alle de gode oplevelser, vi har haft sammen med dig, som hønissefar og hønissemor. Og vi husker tilbage på den gang, vi kørte og snakkede om Emmas, hvor var det nu, Emmas... Flotte Emma. Flotte Emma. Flotte butik. Flotte Emmas flotte butik. Ja. Jeg skal lige fortælle en lille historie fra det virkelige liv om en oplevelse, jeg har haft sammen med dig. Og jeg kunne finde mange gamle minder frem. Men jeg vil faktisk meget hellere nævne en meget, meget nylig hændelse, hvor at, der er din
lige så fantastiske søster Sofie var inde og besøge mig og Sisse i min lejlighed. Og det var faktisk dagen inden vi skulle holde påskefrokost. Og vi skulle bare lige hygge lidt, og I skulle sove her. Og så skulle vi holde påskefrokost for hele familien dagen efter. Og jeg havde været ude og købe sprut og alt muligt til dagen efter, og snaps og ja, men hvad har man ikke? Og det endte med, at vi fire drak det hele dagen inden påskefrokosten og blev rigtig, rigtig fulde. Og ja, jeg kastede selv op næste formiddag kl. 12, og alle de der påskefrokostgæster skulle komme kl. 1. Så, og jeg kan huske, Sisse kom på hospitalet med sit knæ, fordi vi dansede så vildt alle sammen. Og ja, der gik det nok op for mig, at mine kusiner, de var sgu blevet voksne, og de kan fandme give den gas sammen med deres fædre. Så det glæder jeg mig til at få rigtig mange gode timer med jer fremover. Måske knap så vilde. Men endnu en gang kæmpe tillykke med dagen. Jeg glæder mig til at se dig snart. Ha' det rigtig godt. Hej hej. Jeg har fundet et fotoalbum frem her, som dig og Sofie gav til mig en gang, hvor der er mest af billeder fra, da vi var i Thailand. Og jeg vil gerne kigge på et billede, som er hernede forneden. Det her billede, det siger rigtig meget om, hvordan vi tre var, da vi var yngre. Sofie var den sådan fine og forsigtige i det. Emma, hun havde et godt knald i røven, og jeg var nok sådan lidt mellemting mellem dig og Sofie. Og vi hyggede os mega meget, da vi var yngre, og det gør vi jo stadigvæk. Vi har været i Thailand sammen, som det her fotoalbum det viser. Og så var vi også i Rom til nytår, og sidste år til sommer var I at besøge mig. Og når vi er sammen, så griner vi jo dagen lang, så det er rigtig hyggeligt. Det bedste minde, jeg har sammen med Emma, det var den gang, vi tog op til hendes fødselsdag. Og det er ikke fordi, der er et bestemt minde. Der var rigtig, rigtig mange. Og det er det, jeg synes, der var så fedt. Vi havde det så sjovt hele den weekend, og vi grinede, og vi lavede masser af ballade, og vi klædte os ud og smed Sofie i bagagerummet. Vi var ude at shoppe og på hyggelige caféer, og så fejrede vi dig. Jeg elsker dig. Mit bedste minde med dig. Jamen, det brimler. Jeg kunne lave flere videofilm med det her. Alle de gange, vi har været i sommerhus, det har været virkelig, virkelig skønt. Og de gange, vi har sunget Singstar hjemme hos dig og på hjørnet, der boede der. Dejligt sted, der boede der. Så kunne vi sådan cykle til hinanden. Og ellers, som bedste minder, også nytårsaften i Sverige. Og, hvor vi lavede skuespil. Eller en anden nytårsaften i Sverige. Vild ungdom. Det sygeste tømmermænd dagen efter. Og alle de gange, jeg har været oppe og besøge dig, og altså dengang vi bilturen med pigerne. Fantastisk, fantastisk. Jeg kunne blive ved. Jeg må stoppe her, så videoen ikke kun kommer til at lave mig. Hej skat. Håber du får en fantastisk dag. Hej. Vi skal edderbukke med give en gas, når du kommer hjem. Og spille rigtig meget Venner for livet. Ja. Og drikke rigtig mange øl. Og lidt vandpive. Gå amok, sådan set bare. Og tak her for lørdag. Vi glæder os til at se dig. Vi ses, Ems. Elsker dig. Elsker dig. Hej. Men okay, let's be honest. Som vi begge to ved, så er de alle sammen nogle skøre kugler. Og det har jeg lidt bevis på. Watch and learn. Men hun kommer jo ikke så tit og besøger dig. Nej, det er noget møg. Det er sgu noget skidt. Ja. Hvad skal vi gøre ved det? Det ved jeg ikke. Det er sgu ikke godt. Nej. Det kunne være, at vi skulle lænke hende næste gang hun kommer. Ja. Ind i soveværelset. Ja. Så kan hun sidde der. Ja. I 4 måneder. Ja. Lad os prøve det. Yo, Emma. I aften, don't get wasted, mate. For denne dag skal du huske. Nyd den og drikke et glas champagne, snuske. Det minder mig om nytår i Rom. Tøsetur hele vejen, men kufferten var tom. Den blev fyldt med Moët. Ikke noget Fanta og Cola. Nytårsnat ved Colosseum. Sofie mødte. Det er lige meget. Hejsan Emma. Stort grattis på dagen. Vi är väldigt stolta över dig. Vi hoppas du får en trevlig resa till Norge. Och vakta nu för alla huvudkaninerna.
Et lille kys fra os til dig. Så giver hun nok en lille, så giver hun nok en lille bitte en. Jeg elsker dig rigtig meget. Især fordi du har lange tæer. Rigtig lange tæer. Nej, Nå, min skat. Nu er filmen færdig, og jeg håber, at det her har givet dig bare en lille smule fornemmelse af, at der er rigtig, rigtig mange mennesker i Danmark, der tænker på dig i dag. Jeg er personligt rigtig glad for, at jeg kan sidde og knippe dine kinder og kysse dig i hele ansigtet og sige kæmpe stort tillykke. Du er den sejeste, jeg kender, og jeg elsker dig, jeg elsker dig, jeg elsker dig. Og det gør alle de her mennesker også. Denmark loves you, baby. Men i min mave, du tager, jeg kan se, der er lige fokus på maven der, det er ikke så godt. Nej. Så meget filmene her. Det giver også lidt fraklip. Så hvis du er klar på et godt grin, så er jeg sikker på, at onkel Jens i hvert fald kan bidrage i stor stil, for han har kraftedme haft gang i butikken. Lad os se på det. Stop den video. Tænker på mig? Det er fordi, jeg synes, du sidder sådan, du ser så fjollet ud. Har du øvet? Prøv lige at gå ud og ræde dig en gang. Altså, det er ikke hårdt, det står ud til alle sider. Det kunne du da godt lige tænke på. Ej, jeg har da ude for til en gang. Den anden kort. Ja, tak. Skal jeg bremse? Det er da forfærdeligt. Jo, vælger du det så? Se, hun filmer dig i TikTok til. Du bliver rigtig filmet i øjeblikket. Det er rigtig bedste og mobber bedste stil. Emma, kom og hjælp mig. Jeg er på Spanien. Og nu ringer telefonen. Er det dig, Emma? Ja, kom ind, Emma. Dejligt. Hvad så, du? Kørt for dig, Hej Emma. Der kommer lige lidt på dansk her også. Kæmpe... Ej, jeg kan slet ikke det der. Den var der ikke. Der var ikke Den var mega god. Ja. Helt vildt. Den skulle da ikke klippes noget.